Hej Gæt. Prøv at gætte. Farve det op i Gæt, du se. Det er så lidt ulerligt. Lidt bare ulerligt. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre. Det kan man godt gøre den her. Så lidt bare ulerligt op i håret. Så er det lige gå og tjekke det her ud. Lige over det. Dag. Har noget, jeg skal vise dig. Er du ikke spændt? Det er ikke så pænt, men det er faktisk bare grimt. Og klar? Hvad synes du? Pænt. Det skulle svært at sige. Det er i hvert fald ikke vidt. Så jeg må ud og forsøge noget andet. Hej. Hej igen. Du har købt nogle nye kemikalier. Til nu prøver jeg det. Så jeg ser, om mit hår bliver smukkere. 10-4. Jeg har der glæde. Hej, hej. Nu har jeg prøvet det der kyldehyt i håret. Men vi skulle håbe, at det bliver pænt. Det var bare det, jeg ville sige. Kan du have det? Hej igen. Brun blev det ikke, men jeg tror sgu ikke, der er noget at gøre. Hvad er det her? Der er ikke noget, der ved.